Hej, velkommen til den her YouTube-video. Nu skal vi lige lave nogle lege. Vi starter med sten, saks, papir. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Ja. Nu skal vi noget med, hvem der kan stoppe med at blinke i længst tid. 3, 2, 1 nu. Ej, jeg kan ikke. Lad os se, hvem der kan grine i længst. 3, 2, 1 nu. Nu skal vi se, hvem der kan. Ikke lad være med at trække vejret længst. Okay. Du skal se på min mave. 3, 2, 1. Hvor lang tid kunne du? Skriv det lige i kommentarerne. Giver jeg 10 sekunder. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Okay. Se næste video.